Shadows? Ja. Og Hank Marvin? Ja. Dem kan du spille lidt af? Ja, jeg kan godt. I hvert fald Egon. Ja. Det kan jeg. Men vi vil jo hellere høre dig spille. Ja. Men så spiller du måske sammen med dem. Eller hvordan? Første gang jeg spillede med dem, med CD, ja, så kan man faktisk ikke høre forskel på Shadows og mig. Storslået. Ja. Det kunne jeg godt høre, der var lidt Hank Marvin over det. Ja.